Hvad? Hvad siger du til mig? Hvorfor skal du tage det, så falder jeg der? Skal du have en makrelmad, eller? Nej. Skal du have en makrelmad? Ja, jeg skal have makrel. Det er meget lækkert. Ej, laver du makrelmad nu? Ja. Altså, det var klamt ud på kamera. Fuck, hvor Vil du smage? Ej, ja tak. det ligner altså fedt. Apparanto. Så du prøv det? Apparanto. Vil du? Har du den plade? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa nada? ¿Qué pasa nada? ¿Qué pasa nada? Sí. Ej, nej, se det her. Se det her! Jeg giver god nyhed. Jeg kan se, at du samler. Jamen, men det er mig sgu da dejligt. Ja. Ej, hvor er det klart. Kan I sige farvel til La Camera? Vi ses i den vej. Hasta luego. Hej,